Hej og velkommen. Mit navn er Sofia Ayla Ataya, og jeg er en del af kanalen her, Birthing a New Humanity. I den her episode, der vil jeg tale lidt ind i, hvad Conscious Conception er. På dansk, direkte oversat, bevidst undfangelse. Vi kan også kalde det bevidst forberedelse til graviditet og moderskab. Jeg kalder det Conscious Conception. Så Conscious Conception, det er, at vi forbereder os på alle planer bevidst til rejsen ind i moderskabet. Og det vigtige her, det er at forstå, at det er en pathway. Det er en, hvad man kan sige, det er en udviklingsvej. En indre udviklingsvej. Både spirituelt, emotionelt, fysisk, mentalt, energetisk. I alle dine kroppe, i alle dine felter. Fordi når vi snakker Conscious Conception, så handler det ikke bare om, at vi bare prøver at blive gravid og tror på det bedste. Det handler heller ikke om, at vi placerer ansvaret uden for os selv. For eksempel ved, at vi bruger en cyklus-tracker til at tracke, hvornår at vi har vores ægløsning, eller til at vi går til en eller anden kostekspert, som fortæller dig og siger, jamen det her sådan her skal du spise, fordi det er facilitetsdannende. Det handler om at tage ansvaret hjem. Helt hjem. Og det handler om at begynde at få så dyb en forbindelse til din egen sjæls energi, for derigennem at kunne skabe forbindelse til dit barns sjæls energi. Det handler om at begynde at forstå, at Conscious Conception, det er en sammensmeltning, en samskabelse mellem dig, din sjæl og dit barns sjæl. Og her kommer så også den far, faderens energi og faderens sjæl. Min oplevelse er dog, at det vigtigste bånd, det er gennem moren og sjælen. Det gør ikke faren uvigtig overhovedet. Det jeg mener med det er slet ikke for at tale faderen eller manden ned overhovedet. Det jeg mener med det her, det er, at det er altså kvindens system, kvindens krop, kvindens energifelt, som barnets sjæl inkarnerer ned igennem. Og det er altså herinde i kroppen, i den fysiske krop, at barnet skal gro sin fysiske krop. Og det er ud af den kvindelige krop, at barnet bliver født. Så derfor er det her møde, denne her sammensmeltning og denne her co-creation helt ekstremt vigtig. Og den bliver vigtigere og vigtigere i den her tid, vi træder ind i. Og det gør den, fordi at de sjæle, der kommer ned nu, de kommer altså med den nye tids frekvens i deres energi. De er den nye tids energi. Vi er brobyggerne, vi er på vej ind i den. Men de er virkelig om nogen vores lærere. De er vores guider. Fordi de ved allerede, hvad den nye tids frekvens og energi er. Ikke at de ved det fra et mentalt sted, men de ved det, fordi de er den. Så mange af jer kender sikkert det her citat: It takes a village to raise a child. Jeg vil gerne vende hele den sætning på hovedet og sige: It takes a child to raise a village. Det er ofte specielt for dem, der mærker, at de gerne vil have et barn. De mærker et barns energi tættere på dem. De mærker kaldet. Måske de er gravide. Måske de allerede står med børnene. Og lige der bliver de vækket indeni. Hvor er min landsby? Hvor er mit fællesskab? Hvor er min tribe? Så det er tit for den vækkelse, det er fra barnet. Det er barnets energi, barnets sjæl, der vækker det her behov for at have sin tribe omkring sig, sin sjælefamilie. Så barnets sjæl hjælper dig
til at vække din egen sjæl, og altså også vækker de sjæle, der er en del af triben, der er en del af landsbyen. Så jo mere vi tør åbne os for at komme i forbindelse med vores børns sjæl via vores egen sjæl, jo mere kan de guide os i retningen af ikke kun deres human needs, men deres sjæls purpose. Og ikke kun deres sjæls purpose, men den nye tids purpose, den nye tids energi. Fordi de kommer ned som en sjælsgruppe, der allerede er den nye tids energi. For lige at vende tilbage til igen, hvad Conscious Conception er, jamen så handler det om, at vi skal forberede vores vessel, hele vores vessel, til at åbne os og gøre os tilgængelige for, at den her sjæl, som har den nye tids frekvens i sig, kan rejse ned igennem os og hvile og udvikle sig i noget tid inde i vores livmor, hvorefter fra blive født ud i den her verden. For at gøre det, jeg tror først lige, jeg vil sige en lille sidehistorie her. Den 21. december sidste år, der skete der noget ret vildt. Der skete der det. Jeg sad i dyb meditation, dyb ceremoni med mig selv. Der skete det, at Mother Mary, hun kom til mig. Ikke Mother Mary som en religiøs figur. Mother Mary, energien. Og Mother Mary, hun er the embodiment of the Divine Mother. Hun kom til mig. Ligesom at jeg hører og ser, at hun kommer til mange lige nu. Ikke kun Mother Mary, men også Mary Magdalene, også Jesua, eller Jesuas grandmother Anna. De kommer til mange lige nu. Og det, der sker, når de kommer til os, det er, at de aktiverer nogle koder inde i os, som allerede er der. De bliver aktiveret, fordi det er tid nu, og fordi vi er klar til at huske på et virkelig, virkelig dybt plan. Så Mother Mary, hun kom til mig. Og ærligt talt, inden hun kom til mig der vidste jeg ikke så meget om hende. Det var ikke sådan, at jeg havde studeret hende særlig meget. Jeg havde kunne mærke hende. Jeg kan godt, når jeg lukker øjnene og tuner ind, så havde jeg sagtens kunne mærke hendes energi omkring mig. Jeg havde bare ikke rigtig placeret den på, at det var hende. At det var den energi. Hun kom til mig. Og meget tydeligt fortalte mig, at nu er det tid. Nu er det tid til, at vi får aktiveret dine koder indeni. Og det er tid til, at jeg stille og roligt, drypvis kommer til at vise dig, hvordan du videregiver den her hellige, ældgamle visdom omkring light conception, men i en ny tids form. Og i den form, som vi som menneskelighed er klar til at modtage den i. Dermed kalder vi den Conscious Conception. Så det jeg underviser i på min Conscious Conception forløb, det er en direkte transmission fra Mother Mary. Så det hun guider os ind i, når vi snakker om Conscious Conception, det er igennem vores 4 kroppe. Vores mentale, vores emotionelle, vores fysiske og vores energetiske. Og den rækkefølge er vigtig. Det handler om klargørelse af vores system. Det handler om at begynde at forstå, ikke kun forstå med hovedet, men forstå i hele vores system, hvordan alting hænger sammen, hvor vi navigerer fra, hvad der er vores, hvad der ikke er vores. Den rejse ned og ind i det. At forstå vores eget styresystem, vores eget fantastiske vessel, og at det hele det er forbundet. Så jeg underviser
i de 4 kroppe, i relation til undfangelsen, og i relation til bevidst forberedelse. Og det er et rigtig dybt arbejde. Det er en udviklingsvej. Når vi så rejser igennem de 4 kroppe, så rejser vi også dybt ind i vores livmor, vores womb space. Fordi vi skal klargøre hele vores system. Gennem alle vores 4 kroppe, så skal vi klargøre vores womb space, som er vores hellige tempel. Nede i vores womb space, nu vil jeg ikke gå så meget ind i det omkring vores womb space og womb healing lige nu, andet end bare lidt kort. Vores womb space er et levende, intelligent organisme. Vores womb space er et sted, vi faktisk konstant kan kommunikere med. Så vores womb space er altså der, hvor vores barns sjæl rejser ned og lander. Så dit womb space, og nu kan det godt være, at det bliver en lille smule spacey. Dit womb space, det er ligesom en space station for dit barn. Så en lille sidenote her. Conception, undfangelse, det sker ikke først i det øjeblik, hvor en graviditetstest viser 2 streger. Det sker meget før det, og det er det, vi bliver inviteret ind i her i Conscious Conception, bevidst undfangelse. Hvis vi lige trækker trådet hen til Light Conception og den hellige visdom fra Mother Mary, og ikke kun Mother Mary, men hele den lineage af initierede kvinder ind i Light Conception. Den visdom, som de bringer til os lige nu, og de koder, der bliver aktiveret inde i os, åbner op til, i hvilket niveau, vi er klar til lige nu. Så vi er klar til at begynde at forstå conception på en ny måde, undfangelsen. At undfangelsen sker i det øjeblik, hvor at dit barn, hvor man kan sige, måske sagt på en anden måde, hvor du bliver gravid i dit energifelt, hvor du undfanger energetisk, hvor dit barn kommer ind i dit energifelt, hvor dit energifelt åbner sig for, at dit barn kan komme ind. For nogen, der sker det meget subtilt, måske over en lidt længere periode, og for andre, der er de slet ikke i tvivl om det øjeblik, hvor det sker. Når dit barn så er kommet ind i dit energifelt, jamen der begynder dit barn så faktisk at udforske din energi, udforske alle dine 4 kroppe, og komme ind i forbindelsen med dig. Begynder at sende tegn, signaler, begynder gerne ville kommunikere. Og det er jo en beggevejs kommunikation her. Der sker både en kommunikation fra dit barns sjæl, men også en kommunikation fra dig og din sjæl. Så dit barn begynder jo at bevæge sig i dit felt, men også inde i dig. Nogle mærker det meget fysisk, meget kropsligt. Andre mærker det meget mere energetisk, som om det er noget, der er omkring dem. Nogle er mere visuelle. Ser for eksempel at modtage beskeder igennem indre billeder. Der er også nogle, der modtager beskeder auditivt, altså igennem sætninger, ord, lyde, sange. Så dit barn rejser i dig og i dit felt, og dit barn rejser også ned og tjekker din livmor ud. Nu kommer vi lige tilbage til livmoren og womb space igen. Så dit barn rejser også ned i det space station, ned i din livmor, og prøver virkelig sådan at tjekke spacet ud. Hvad er der hernede, som er i alignment med min sjæls rejse, og som ikke er i alignment med det, og som ikke er i alignment med det hellige møde, som dit barns sjæl og din sjæl skal have, og det, som I skal udfolde sammen her i livet. Så i samarbejde med dit barns sjæl og din livmors intelligent, så kan vi altså gå ind og arbejde med, hvad der ligger dernede, hvad der er ophobet af forskellige ting i din livmor. I din livmor, men så sandelig også i resten af kroppen, men for os kvinder, der kan det virkelig være et sted,
hvor en masse ting kan ophobe sig. Så vi ved jo fra videnskaben og fra researchen nu, at traumer, og også for den sags skyld aktiveret nervesystem, det bliver overleveret i generationer. Og lige nu, hvad videnskaben og researchen har fundet ud af, det er, at det går 7 generationer tilbage. Jeg er så af den overbevisning, at det går væsentligt længere tilbage end det. Men det er så langt, vi er indtil nu, videnskabsmæssigt. Videnskaben har også fundet ud af, at morens traumer og hvordan hendes nervesystem har det, og stress og alt muligt andre ting, det bliver også direkte overleveret til barnet, når barnet gror inde i morens mave. Det, som jeg så er i den overbevisning om, det jeg mærker så tydeligt, det er, at det bliver overleveret langt før det også. Så noget af det, som dit barn og din livmors intelligens, de kan se, hvad er der, som ikke er i alignment. Så det handler virkelig, virkelig, virkelig vigtigt for mig at understrege det her. Det handler ikke om perfektion. Det handler om at kigge på de ting, der ikke er i alignment med dit barns sjælsenergi. Og det hellige møde, som din sjæl og dit barns sjælenergi er ved at skabe. Det er de ting, vi går ind og arbejder med. Fordi dit barn er allerede forbundet til din lineage, din slægtslinje. Og fordi dit barn stadigvæk er heroppe i en anden dimension, så kan dit barns sjælsenergi se mange generationer tilbage og mange generationer frem. Og det er den visdom, som dit barns sjæl hjælper dig med at forstå. Fordi det kan nemlig også handle om noget, der er blevet overleveret fra en eller anden person i din slægtslinje. Det kan fx være, at du har en person herude. Det kan måske være en bedstemor eller en tip-tip-oldemor, som har en mening om, at det for eksempel har en mening om, at det er forfærdeligt at få børn. Og det kan være, at den her tip-tip-oldemor har en energetisk streng til dig, en energetisk kanal til dig, hvor den her overbevisning bliver pulseret, så den ligger nede og roder rundt i dit space, som værende en overbevisning. Det kan vi også gå ind og arbejde med, og det kan vi også ind og rydde op med, når vi arbejder med conscious conception. Virkelig forstå og navigere i, hvor tingene de kommer fra. Ja. Så conscious conception er, jeg siger det igen, en udviklingsvej, og det er et dybt arbejde, og det er en initiering. En dyb initiering ind til moderskabet, men lige så meget ind til at stå stærkere i dig selv og i din egen energi. Det er noget af det, dit barn ønsker allermest. Det er at se dig. Som den du er inde i din kerne. For det er det, de spejler. De ønsker at se dig for den, du er inde i din kerne. Og de ønsker at blive set for den, de er inde i deres kerne. Ja. Og når vi kigger på det, på de initierede kvinder tilbage i historien, som er initieret ind i den her visdom omkring conscious conception og light conception. Mother Mary var en af dem. Der er flere kvinder. Der er en hel lineage af kvinder. Mother Marys mor Anna. Så vi modtager nu den visdom og de koder, der bliver aktiveret inde i os, at det vi er klar til som menneskehed. Men kigger vi på Mother Mary, så startede hendes rejse ind i Light Conception og forberedte hendes vessel på at skulle undfange, bære og føde Jesua. Den startede allerede inden hun blev født. Og der er nogle børn, som mærker, de kan mærke tydeligt, at de skal være mor, de allerede har en kontakt til sjælen. Og det er ikke fordi, at vi skal være nonner og gå i klostre eller noget som helst. Det er slet ikke det, jeg siger. Men det handler om at sige, at vi er nødt til at forstå, at det er en vild ny tid, vi går ind i.
Og den kalder på, når vi snakker om undfangelse, så kalder det på bevidst undfangelse. Og de her koder, de bliver aktiveret inden i os nu. Tak fordi du lyttede med. Hvis du er nysgerrig på det her og gerne vil høre mere, så endelig skriv til mig. Og jeg vil også virkelig invitere dig til at trykke på den knap, der sidder lige hernede, der hedder abonner. Når du gør det, så hjælper du mig til at lave flere videoer, og du får også besked, hver gang der er en ny video. Jeg vil også invitere dig til at gå ind på min hjemmeside og tilmelde dig mit nyhedsbrev, hvor du vil vide om alle de nye workshops, som jeg laver, mine tilbud og min lidt længere og dybere skriv omkring det her. Omkring sjælskontakt, omkring bevidst undfangelse. Jeg afholder et nyt forløb. Jeg er ved at slutte et forløb nu her. Jeg starter et nyt forløb op til efteråret, som hedder Conscious Conception, hvor vi rejser dybt ind i alle de her ting. Så det er lige præcis for dig, der mærker et kald til moderskabet. Der mærker måske allerede, der er en sjæl. Der kan være alle mulige grunde til det. Der mærker, at du har lyst til at træde ind på den her vej med bevidsthed. Skriv til mig. Tilmeld dig mit nyhedsbrev. Tak for dig.